Invece della pizza. Nu må du gerne hoppe af. Hvorfor? Fordi du skal sidde på en pude, du er for lille. Nu tager jeg en til mig. Sæt dig derhen. Hæber. Det er godt. Magnus, jeg har fedt hår. Så, du har taget min stol. Kan du så rykke? Det er jeg bliver galt.